Er du formand i en golfklub? Er du med i turneringsudvalget? Eller er du golfmanager i en golfklub? Så er Danish Amateur Tour måske noget for dig. For din klub kan tjene penge på at være med i den turneringsrække. I samarbejde med Danish Amateur Tour kan man oprette en helt ny turnering i sin klub, eller man kan putte konceptet ned over en allerede eksisterende turnering. Der er måske en turnering, der har været i klubben i flere år, og nu trænger den lige til at blive pustet lidt op. Så kan det her koncept lægges ned over den turnering og give den nyt liv. Det kan også være, at du er med i eliteudvalget i din golfklub. Det kan være, at I har nogle elitespillere i f.eks. handicap 3 i truppen, som I gerne vil have skal udvikle sig. Hvis man skal spille med i ranglisteturneringerne i Danmark, så er handicap 3 ikke godt nok. Så skal man faktisk helst have 0 eller derunder. Ellers kan man ikke komme ind i turneringerne. Men det kan man på Danish Amateur Tour. Så hvis du gerne vil have, at spillerne i din elitetrup skal udvikle dig, så er der en rigtig god mulighed her. Vil du høre mere, så skriv en mail til info@datour.dk.